Hej så alle sammen og velkommen tilbage til det tredje afsnit, tror jeg det er, her i karriereserien. Og det hele går godt, og nu går jeg lige ind og går på jagt efter en ny spiller fra Liverpool. Og det er Raheem Sterling, fordi på FIFA der er han nok lidt overpower, men han er også et kæmpe talent på FIFA. Og jeg har engang haft karriere med Liverpool, og det er faktisk mit yndlingshold at spille karriere med, og det kan jeg godt forstå, hvis I godt kan lide at spille karriere. Så prøv at spille med Liverpool. Men her sidder jeg bøget 10 millioner euro på Raheem Sterling. Og vi får så hurtigt svar tilbage fra Liverpool, at de synes det er for lavt, og de vil have 14 millioner euro, og det giver jeg bare. Eller allerførst omgang, der glemmer jeg at give, jeg kom til at trykke B i stedet for. Og så måtte jeg havde ikke nok penge til ham, og så skulle jeg lige ind og lægge et bud på 14 millioner euro. Og det går også ind at gøre, og så går vi videre, og det er snart deadline dag. Og her kan jeg så se, at Liverpool accepterer hans kontrakt, og så skal, eller vores tilbud, så skal vi bare lige få Raheem Sterling til at acceptere den kontrakt. Og vi fik også lejet en unge angriber ud, der er ikke så stort talent, men han blev lejet ud alligevel, lige så godt at solgt ham. Og Raheem Sterling accepterer, så det er den tredje og sidste spiller, kan jeg godt afsløre. For nu har vi kun en halv million euro tilbage, eller hvor meget det er. Lidt over måske. Og Raheem Sterling han udvikler så meget på FIFA, regner med, når han er så godt rated. Og jeg sidder lige i bænken, for nu er sæsonen ved at gå ordentligt i gang, og så sidder jeg i bænken, som jeg godt kan lide det. Med at have centralbak og ja, så videre. Og nu er det kun 2 dage til deadline dag. Eller det kommer nu, transfer deadline dag. Og i deadline dag, der køber vi ikke nogen spiller, kan afsløre, men vi kommer til at få et bud på en anden griber, som vi ser lige om lidt. Jeg tror det kommer nu kommer det, og jeg accepterer så budet, fordi jeg havde tænkt, så kunne vi bruge pengene på at sende talentspejder ud i landet og finde nye unge spillere, men så en time senere, så får vi så en tilbagemelding for weekend, at forhandlingerne de er brudt sammen. Jeg ved ikke, om de ikke har haft nok penge, men det er åndssvigt, de byder, når de ikke har nok penge. Ja. Og det var så, nu er der ikke mere transfervindue, og så nu er der ikke chance for at købe flere spillere, men nu skal vi fokusere på ligaen og vundet nogle flere kampe. Indtil videre har vi kun vundet 1 i ligaen, og vi har så også kun spillet 1. Og nu kommer vi til vores anden Bundesliga-kampe, som er imod Nürnberg, tror det hedder. Ja, det gør det vist, og de har ham nu hurtigt angriber S-vejen, og det er nok deres bedste spiller. Så nu går jeg ind og kigger om hold, det er fint. Og i pausen der tænker jeg, at Sterling skal næste for Reus, og det får vi at se, hvordan det går. Og nu starter kampen lige så stille og roligt, og yes. Og så kommer vi i gang, og jeg kan godt afsløre, og nu får vi at se her, at allerede her, der får vi givet en god chance til Lewandowski, og den der brænder han bare ikke. Han har sådan et godt højre ben her på FIFA. Han er fantastisk god angriber. Og så her, der skulle jeg lige til at starte et nyt angreb, og så flytter dommeren af. Typisk FIFA. Og så kan I se pausen 1-0 til os. Og meget lige kamp. Og nu kommer Sterling ind på banen stedet for Reus, og han kommer hurtigt i gang. Han laver det var hans første berøring, og dem han tog der, og det var også hans første mål. Og så får vi et hjørnespark, som Raheem Sterling sparker, og så på en eller anden mærkelig måde får vi straffespark. Fordi der er lidt kamp ind i feltet, og det får debutanten Raheem Sterling lov til at sparke. Og den sparker han ind, men det var tæt på at ikke gå ind. Målmanden var tæt på at have den, men Raheem Sterling tog mål på debut. Og Raheem Sterling løber ned i kanten her og ligger indlæg til Lewandowski. Og den scorer han også på. Så Raheem Sterling har virkelig været en god spiller i sin første kamp. Det kan godt være, at han skal bruges lidt mere. Og nu kan I se, Nürnberg der de har ikke haft det eneste skud på mål. Og vi har domineret kampen fuldstændig. Både på position og på skud. Og vi havde 10 skud vist mod mål. Altså både med og uden for rammen. Og Nürnberg havde så 0 chancer. Så det var en klar dominans for os. Og så kommer vi til næste kamp mod Bayern Leverkusen, også kendt som Bayern 04. Og i den her kamp, der skal jeg ind og sætte min trup, og det her det er også en kamp, hvor jeg kan få afsløre så meget, at Raheem Sterling kommer på banen igen, og får
meget vigtig rolle i den her kamp. Og det bliver bare lidt sammen sidst. En meget god startopstilling her. Det har Dortmund. Det er meget, der er også god moral på hold allerede der kommet til det. Og så de er gode til at, ja, det hele. Og så her starter der sker ikke noget i første halvleg, overhovedet ikke noget. Og det bliver bare resultat på 0-0 i første halvleg. Og så kommer Raheem Sterling ind nu, i stedet for Reus igen. Og her dribler han med bolden, lægger den af til Götze, og Götze bruger venstre ben, og så ligger den lige så stille over i det lange hjørne. Og så ender kampen også 1-0. Det var en meget... vi vandt sikkert igen, fordi at bare Leverkusen havde næsten ikke nogen chancer, eller de havde vist 3 skud vist, men så heller ikke med det. Det var alt for i dag. Hej hej.